4 gange om måneden. 1 gang har jeg brugt det. Ja. Ja, det er nemt. Jeg køber tøj, så det betyder den meget. Ikke ret meget, hvis jeg skal være helt ærlig. Jamen det er fordi det er nemt. Og man kan bare gøre det, når det passer ind. Ja, det er. Ja, det er det. Ja. Både ja og nej. Jeg tror, det vokser. Jeg tror, det bliver mere brugt. Det er meget større end det er nu. Ja. Ja, så en lille helikopter. Ej, det er ikke, hvad jeg synes, det var så behageligt, men jeg kan godt se det smarte i det, men nej. Der bliver mange, der bliver arbejdsløse. Ja. Og jeg synes også mange gange, at man, det jeg synes, der er værst med alle de ting, det er, at man mister med kontakten til hinanden.